Hvad så der, bro? Så bro siger, det er Cashhammer her. Lille bro der, lige ved siden af mig har jeg min far. Oh ja, og det her er de doktastiske lege. Woo! Jeg er jeres vært og æret medkonkurrent, Cashhammer! Og lige ved siden af mig har jeg Fedora far! Okay, under mig har jeg Cyborgen! Okay, tag jeres hatte. Okay, Fedora far er åbenbart allerede begyndt. Den her hat skal I have på hele vejen igennem. Far? Prøv at se her. Okay. Nej, jeg skal ikke være tv'et. Jeg er... Far, prøv lige at se her. Nej, ups. Nej. Nå, det var bare fordi, jeg ikke kunne tage en hat, Tyson. Okay. Jeg er... Men en black man. Ind i kapslen! Okay. How? Og det her er baner, der er specielt designet af mig. Håber jeg. Og ikke af mig. Så håber jeg bare, det er dem. Okay, det er dem. Lyst. What? Ej, det er selvmordspistoler. Det er selvmordspistoler. Bare er der en gammel bøsse. Det siger man ikke, far. Der er bare ingen, der går efter den blå. Nej! Den der! Hvad? Far, du må ikke hoppe på den der raket. Du ødelægger det. Jeg vil da ikke have, du vinder. Jeg tror ikke, der er flere våben, hvis jeg skal være ærlig. Rest in peace. Der er ikke flere våben. Ja, jeg er dum med en shotgun. Sander, hvorfor er han... Nej, jeg røg ned. Fedora far vandt første runde, og det betyder, at bare en klog. Helle! Nej! Hvad? Nej, den er her ikke. Sander! Rend, Thijs! Ja! Nej! Point! Nej! Jeg laver det! Nej, tak. Jeg holder bare selvmord. Nej! Nej! Jeg skulle have skudt, fordi så havde jeg stræbt dig! Sander, du hacker allerede. Nej, det her det er godt nok min yndlingsbane. Oj! Get jetpack! Nej! Thijs, de snyder! De doktastiske lege er ødelagt! Nej! Er det ikke en fed bane? Og det her, det er faktisk bare parkourbaner. Det hele. Jo, vi har haft den før. Nej! Wow, far! Jeg er død. Nej. Far! Nej. Tag shotgun! Nej.
Så skal du undvise sådan et skud. Nej! Nej, der er ikke et skud. Nej! Hvorfor er der kun 2 skud i? Det er jo ligesom mange skud, som man vil have. Nej! Der er overhovedet ikke flere våben. Far, brug mig til at dræbe ham. Nej! Du slår. Brug mig igen. Nej! Brug min hat til at gøre, så han mister sit våben. Nej! Far, dit fjols! Quack, quack, quack. Oj! Giv mig min... Far, prøv lige at gøre sådan her. Sådan her. Breakdance. Bare sådan her. Jeg ved ikke, hvad det er. Nej, far, det er du, jeg. Quack, quack. Det var det, jeg ville. Din numse. Nej! You doesn't kill me. For godt. Jeg er Nej! Far! Jeg har bare ikke fået et eneste point endnu. Og det er din Nej, det er godt. Du kan godt vægte at ramme mig. Det Må går bare godt gå med herop. hjertet. Bare lad være med at ramme mig, far. Far, skyd nu bare. Skyd nu. Ja! Oh my god! Jeg står bare heroppe og kigger på. Din prutski. Hvad er det for en bane? Det er en ny bane. Nej! Jeg skød for meget. Quack, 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 quack. Det er da ikke en særlig god quacker, far. Åh, jeg kan ikke finde min quacker. Jeg ramte dig ikke, far. Oj! Gør så ingen ved mig. Nå, der var også en pistol derovre. Ja. Jeg har altid lagt 2 pistoler på. Nej, Jo. der er der kun én flammekaster. 3 til far. Fedora far. 3 til Fedora, far. Og har jeg fået helt 3. 3 til Cashhammer. Og 3 til Cyborgen. Det er så godt lige i de doktastiske lege. Jeg er smuttet. Det er jeg godt nok også. Oj! Nej! Nej! Kill it. Wow, far! Okay. Sådan kan man også godt gøre det. Okay. Jeg er selvmordspistolen. Nej! Jeg ville kaste mine briller på dig, så jeg fik den. Ej, din lille abe. Nej, far! Nerfgun! Jeg tror bare, at den her skal hedde selvmordspistoler ud over det hele. Nej, customized maps. Nej, det skal ikke. Nu stopper du. Bare jeg kan skyde dig. Jeg står godt heroppe. Hvem er jeg? Jeg har det også meget godt. Du ved godt, du kan ramme ham, Thijs, ikke? Du kan også bare skyde. Pistol. Ja, jeg mister våben. Jeg er nysgerrig på, hvad I vil gøre nu. Det her. Nej, men her! Fald sikkert ned i døden. Bare. Rest in peace. Rest in peace, daddy.
Like daddy-o. Datter. Rest in peace. Okay, Thijs, kommer du ned, eller tør du bare ikke? Overvendt. Jeg laver overvendt. Nu laver jeg rygbøjninger. Men in black. Nej, Sander. Det er Dog in black. Sander, velkommen til CSGO med ender. Det er godt, når I ikke CSGO. CSGO. Ej! Nej! Thijs, din er! Du kan ikke bare bruge selvmordspistoler. Jeg har en selvmordspistol. Nej! Ja, nu Nej! er det godt. Nej! Oh my god. Stop. Lille Stop. blære. Rest in peace. Skillshot, det der. Oh my god. Brugt dig som skjold. Jeg redder dig, far. Nu har du også bare vinde. Nej, du rammer. Ja! Yes! Intet. Jeg ramte ham, Thijs. Jamen, du vandt ikke. Nej, jeg ved det. Hvordan er det? Oj! So close. Lade. Nej! Trickshot! Ej, mens jeg lader. Hvad så, Thijs? Nå nej, det er dig, Sander. Du skal... Oj! Den her bane er fed. Ja, ikke? Nej! Datter! Jeg er udfordret til. Det gør jeg ikke. Ja, kast den. Fyr! Nej! Jeg kan ikke fyre! Nej, det er dit våben! Det er dit! Nej! Sådan der. Rest in peace. Ja, det er en fed bane. Det er også. Ja, de andre er vildt fede. Jeg var så tæt på at ramme dig, far. Jeg vil have Sander dræbe dig. Eller skal jeg bare dræbe jer begge? Nej! Far, beskyt os! Nej! What? Ej! Så hopper jeg ud over igen. Far! Jeg står bare og lader. What? Jeg elsker... Ui! Nej, så tæt på. Ej. Ups. Jeg kaster den. Au, Sander! Det var da så lidt. Jeg sagde au, ikke tak. Nå. Det var bare skubber. Ja, du selvmordede også. Selvmordet, jeg må... Ja, du selvmordede dig. Bare hvor skulle du også bare lige skubbe. Du fik en. én. Fedora far fik Kom her, én. så kom her. Ja. Vi spiller til 15 4, forresten. 6, 8. Thijs, hørte du det? Ja, du spiller til 15. Ui! Thijs med selvmordsfisk. Ui, nej! Bare tag nu en selvmordspistol og skyder ham. Ja, far, jeg sagde, at du skal skyde Nej. ham. Hvad? Hvor var det nu, man skulle hen? Nå ja, man skulle herop. Nej! Nej! No! Thijs, der er en pøl op på dit hoved. Igen? Nej! Der vandt Sander. Jeg twerker. Ja, der skal du snart gøre noget andet, bare skyde med flamme. Hvorfor tager du ikke far i stedet for? Fordi jeg vil gerne vil have dig. Ah! Jeg er længst bagud. Hop ned og skyder begge to, Thijs.
ikke nerfgun, den kunne smelte. Det er godt. Det er godt. Jeg skal selvmordspistoler. Yes! Whee! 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 Nej, jeg ramte også mig selv! Jeg kan bare se mig flyve over det hele på banen. Nej, den fik jeg! Nej, far! Du kan ikke vinde med en selvmordspistol. Nej, men jeg kunne heller ikke vinde uden. Jo, du kunne. Oj! Nej! Ej! Det gik bare galt. Jeg kastede min jetpacker. Nej! Skillshot! Skillshot! Fedora, far! Vi gør igen. Ja, vi gør. Oj! Nej! Overhul. Nej! Sådan kan man også gøre det. Jamen, jeg brugte min jetpack. Ja, og så skød du. Nej! Nej, far! Nej! Jeg står også med en selvmordspistol. Ja! Nej! Jeg vidste bare ikke, hvad jeg skulle gøre. I var begge sider. Det var godt ramt af mig. Jeg tror, Thijs er den, der fik flest den her gang. Fedora far fik 2. Fedora far fik 2. Han er på 6. Cash Hammer på 11. Det betyder, at han kan vinde næste runde. Cyborgen er på 9. Det her, det er et spektakulært runde. De doktastiske lege. Blot klaret. Nå, jeg troede faktisk... Jeg er mest tryg med en jetpack i den her bane. Vi står bare jetpack battle. Sander, du hacker. Ja, jeg hacker livet til en leg. Jeg sagde, at du lægger. Nej, jeg gør ikke. Det var du gør. Nej. Så close. Nej. Heldigt, at jeg smed den. Kan ikke lige dø. Jeg er i gang. Godt, far. Jeg kan slå den. Nej, jeg smed også min. Jeg elsker den bane. Nej, jeg er ikke i midten igen. Nej! Who wins? Ej! Yup. Det er Cash Hammer, der vinder. De parkour-runde. Nej! Tak, Thijs. Det var det så lidt. Bare, Meningen der var, er at ikke, jeg der skulle lige dræbe snuser dig. til dig bag i. Det var der. Der var en hund. Nej. Ja, det var sådan. Jeg er det eneste våben, der bare fungerer. Nej. Der er ikke slik ind i mig. Min mor har født mig. Der er ikke slik ind i mig. Hjælp mig. Der er poop over Thijs' hoved. Nej! Jeg dræbte stadig far. Så mangler vi kun Thijs. Okay. Nej! Thijs, din abe! Jeg glitchede. Og jeg holder dig. Nej! Far! Tak, far. Selvmord. Thijs, du vinder bare altid den bane. Nej! Kom nu.
Vent lidt! Min er lagget! Vent lidt! Åh! Au! Far, stop! Far, stop! Far, stop! Far! Far, din lille snyd! Nej! Far, stop! Far, stop! Far, din snyder! Jamen, hvordan får den her væk? Far, stop nu! Stop nu! Far, stop! Okay. Jamen, hvordan får jeg den væk? Det ved jeg ikke. Tryk for nogle forskellige taster. Nej, der er ikke flere i. Det ved jeg ikke, man kan ikke komme derop. Nej. Hvad gør vi? Hvad gør vi? Kena laver! Kena laver dem! Ja, dig. Ja, der er du, far. Jamen, jeg kan ikke finde ud af det. Hvad gjorde du lige? Hvad er det, du laver, Thijs? Hvad er det, du laver? Thijs, hvad er det, du laver? Der! Whee! Okay, det kan jeg også. Whee! Michael Jackson stil. Thijs, vi hopper ned på samme tid. Okay. 3, 2, 1, hop! Jeg skulle faktisk... Hop! Kom så ud med jer. Hop! Thijs, ud med dig. Thijs! Whee! Jeg vandt! Selvom jeg døde. Nej. Det er ikke selvmordsbanen. Hvad er det, du fik mig til at lave selvmord? Skælmord. Nej! Jeg ramte dig ikke! De der selvmordspistoler er altså ikke særlig gode. Bare fordi de... Okay. Fedora far når op på... han er halvvejs! Thijs, vi skipper det ikke. Jo. Det betyder, at Cashhammer vinder første omgang af de doktastiske lege! Jeg vinder! Jeg skal lige... Og det betyder, at Sander fik det første point. Og ved I hvad? Cashhammer fik det første point. Og ved I hvad? Det var alt, hvad vi havde for denne gang. Hvis I kunne lide det, så smid et like. Hvis I ikke kunne lide det, så smid et like. Og ved I hvad? Så ses vi bare til næste omgang. De doktastiske